Twix-dækning af CES 2019 er blevet mulig med støtte fra Plantronics. Plantronics har mere end 50 års erfaring med at producere headsets og var blandt andet med til at sikre kommunikationen på NASA's månemissioner. Bliv en del af historien og se meget mere om deres brede udvalg af kvalitetsprodukter til både gaming og professionel brug ved at følge linket i beskrivelsen under videoen. En af de måske mest ventede begivenheder til CES 2019 har været AMD's keynote, som blev afholdt tidligere i dag. Der var nemlig en masse rygter om, at AMD har vel løftet sløret for hele serien af 3000 CPU'er, som er baseret på Zen 2-arkitekturen. Det var altså ikke det, der skete i dag, men der kom rigtig meget spændende nyt fra AMD alligevel, og jeg har prøvet at kigge lidt på nogle af tingene i dag og kogte det ned til det, som er mest relevant efter min mening. AMD's CEO Lisa Su indtog scenen i sædvanlig selvsikker stil og indledte den første lange del af hendes keynote med at ramse alle de ting op, som over den seneste tid har gået godt for AMD. Og der har været rigtig meget at være glad for hos AMD, som med specielt Ryzen har sparket døren ind til markedet og igen vist sig som en reel konkurrent til Intel på både mainstream, high-end og servermarkedet. AMD har i år 50 års jubilæum, og Lisa Su har stået i spidsen for AMD siden 2014. Og for anmeldere og tester som også her på Tweak, så har det været rigtig spændende at følge udviklingen med AMD på det seneste. Både på siden med hardware til de fulde custom-systemer, men også med ting som deres mobile Ryzen APU'er, som er et område, hvor de er kommet ind på markedet med noget, der rigtig fint slår Intel. Temaet blev ikke underligt også skiftet over til gaming, da det er en af de ting, som har været med til at drive væksten på PC-markedet. Ifølge Lisa Su var der på verdensplan omkring 4 millioner, der gamede på AMD hardware PT, og deres forventning var en vækst frem imod 2020 på 50% på det område. På konsolmarkedet er AMD også rigtig godt på plads, og det er deres hardware, der driver både Xbox og PlayStation, og Lisa Su fik besøg på scenen af Phil Spencer fra Xbox til et fælles ros, hvor de begge to fortalte, hvor glade de var for deres fælles samarbejde. Gamingdelen af Lisa Su's keynote tog først rigtig fart, da hun løftede sløret for deres spritnye grafikkort Radeon 7, som er deres første gamingkort lavet på en 7 nanometers proces, og heraf selvfølgelig også navnet. Men teknisk set så er det ikke helt en nyhed, da kortet er baseret på en Vega 20 chip, som AMD allerede bruger i deres Radeon Instinct kort, som er rettet imod det professionelle marked. I gamingversionen her kommer kortet med 60 compute units svarende til 3840 stream processors, og det er parret sammen med massive 16 GB HBM RAM på en 4096 bits memory bus. Lisa Su nævnte selv en boost clock op til 1800 MHz, men kom ikke ind på detaljer omkring en base hastighed. Og så skal vi nok heller ikke forvente, at de 1800 MHz boost vil være fast boost under længere tids load, men nok mere et peak, men det vil tiden selvfølgelig vise mere om. Der blev også vist et par demoer på spil, der kørte på det nye Radeon 7 kort, og som viste tilsyneladende god og stabil ydelse, men den slags er selvfølgelig ret svært at vurdere ved en scenepræsentation som den vi var til i dag. Ifølge AMD kan vi forvente en ydelse, der ligger lige omkring eller lidt over et RTX 2080-kort, alt efter hvilket spil, der testes med selvfølgelig. Det lyder selvfølgelig alt sammen lovende, men jeg venter selvfølgelig til, at jeg selv har haft muligheden for at teste eller set andre tredjeparts tests, før jeg klapper alt for meget i hænderne på den front. Det kommer vi heldigvis ikke til at vente ret længe på, for kortet er allerede på markedet den 7. februar til en vejledende pris på $699. Så vi skal nok forvente, at det ligger et sted omkring 5.000 kr. Herhjemme. Og hvis det lander på den pris med den lovede ydelse, så vil det være en rigtig god konkurrent til et RTX 20-kort. Jeg ser selvfølgelig frem til, at vi selv kan teste de nye kort her på Tweak inden alt for længe. En af de ting, som rigtig mange havde forventet i dag, var en præsentation af AMD's nye 3000-serie CPU'er baseret på Zen 2. Men den helt store præsentation udeblev altså i dag, men vi fik lidt information trods alt. Et preview, som Lisa Su selv kaldte det. Hun slog fast, at tingene kørte som de skulle for AMD med udviklingen af den nye serie, og vi kunne forvente en lancering i anden halvdel af året. Vi fik også muligheden for at se den fysiske chip i dag, som viste et opdelt design med en 7 nanometer CPU die med 8 kerner og 16 tråde, og så en 14 nanometer I/O chip. Udviklingen fortsætter stadigvæk, og derfor er der altså ingen oplysninger om de endelige klokhastigheder, eller om den 8 kerner og 16 tråders version, som vi kiggede på i dag, er den endelige version i topenden af segmentet, da de ting stadigvæk bliver tilpasset hos AMD. Vi fik også lov til at se en test af den nye Zen 2-baserede Ryzen i aktion i en Cinebench-test sat op imod Intels i9-9900K. Og begge chips var i identiske systemer, så den eneste variation ville være CPU og bundkort. Zen 2 kom ind med en score en anelse over 9900K CPU'en fra Intel, men en ting, som er rigtig meget værd at bemærke her, var at AMD-chippen gjorde det med et meget lavere energiforbrug. Under full load sugede Intel-systemet lige omkring 180 watt, mens AMD-systemet klarede den samme opgave med omkring 130 watt, så altså et betydeligt lavere energiforbrug. Det er en imponerende udvikling fra AMD på den front, og det viser helt sikkert styrken ved deres 7 nanometers proces. Og det viser en forbedring på omkring 15% i forhold til deres nuværende top-CPU Ryzen 2700X, og det endda uden at de endelige klokhastigheder er på plads.
De kommende CPU'er i 3000-serien kommer stadigvæk på AM4-platformen, så AMD holder altså fast i deres løfte om en platform med et rigtig langt liv. I det hele taget var det en rigtig spændende keynote for AMD i dag, som jeg forsøgte at koge ned til nogle af de mest spændende hovedpunkter. Men hvis I vil have alle detaljerne med, så kan I hoppe ind forbi AMD's YouTube-kanal, hvor den ligger i sin fulde længde med en del flere detaljer, end jeg har kunnet nå at få med her. Husk at følge med for meget mere CES-dækning lige her på kanalen eller på tweak.dk. Og jeg er som altid rigtig interesseret i at høre jeres mening om de ting, vi smider ud her fra CES i Las Vegas. Hvad synes I for eksempel er det mest spændende fra AMD's keynote i dag? Lad mig høre fra jer i kommentarerne. Vi ses dernede eller i den næste video inden alt for længe lige her på Tweak.